Sit, Lulu. Good dog. Og nu lægger jeg den her, fordi det er den store en, ikke? Hvem er? Hvem er jeg? Hvem er Henrik Jungstrøm? Startede 1965, min mor og far mødte hinanden i Tivoli. Vi kan også gå hurtigere frem, men det gjorde de faktisk. Hvad vil man gerne vide? Og hvordan præsenterer man sig selv? Mange de sætter en hel masse titler på og siger, jeg er salgschef inden for bla bla bla. Men det er ikke en skid at gøre med, hvem jeg er. Det er en etikette, og sådan er det. Noget har skabt mig. Nogle erfaringer, jeg har lavet gennem livet, har jo skabt det, jeg er i dag. Og det er også derfor, jeg står her, som jeg står i dag. Jeg er gift med Bettina, skulle jeg sige. Vi er ikke gift, men vi lever sammen. Jeg har været gift i 20 år med en anden. Det er Bettina også. Ikke den samme, men en anden mand. Som så i dag også kender hinanden. Så de bor ikke sammen i dag, altså de der, vores ekser. Men for 5 år siden, der mødte vi hinanden. Og det skabte noget helt vanvittigt i mit liv. Det skal så også sige, at jeg har lavet nogle ting, der har været med til, som jeg sagde før, at skabe min person. Hvorfor gør jeg det, jeg gør? Jeg kan sige, ja, jeg har tilbage i... Det er måske ikke noget, jeg behøver at sige, og det er næsten fuldstændig irrelevant, men jeg har levet af at være stripper i 4 år, da jeg var ung og havde kroppen til det. Fandt det med hundetræning gør? Ikke noget. Jeg har også lavet et koncept omkring alle de blomster, der står på tankstationer i Danmark, Tyskland, Frankrig, Holland, Sverige og Norge. Det gav vores kunder en 3-cifret millionomsætning. Det betyder, at det er, at jeg kan et eller andet inden for salg. Jeg er også uddannet købmand i øvrigt, inde på Glentevej Købmandsskole inde i København. Der havde det ikke Copenhagen Business School dengang, det var ikke opfundet. Så det hed bare sådan, og det eksisterer ikke i dag. Så jeg er også købmand, sådan rent fagligt. Men jeg er også hundeejer. Jeg har kun 7. Og det var et forsøg på at være en lille smule sjov. Men jeg har 7 hunde, og det hygger jeg mig rigtig meget med. Og jeg trænede hund i rigtig, rigtig mange år på den, jeg vil ikke sige gode gammeldags måde, men jeg vil sige den gammeldags måde. For den var ikke god. Jeg har stået med hunde og sagt, plads, og det er jo et her. Nå, står du kun på 2 ben? Ja, men du står der i hvert fald her. For sådan har jeg også trænet hund. Sådan har jeg også lært at træne hund tilbage i 90'erne, og se, hvordan man ledes. Virker det? Ja. Virker det på den lange bane? Nej. Og det gør det ikke. Men det har jeg gjort. Og det er en erkendelse. Sådan er det. Jeg kunne aldrig drømme om i dag. Det er ikke den måde, at vi træner hund på i dag. Det er en helt anden måde. Jeg møder Bettina her for 5 år siden. Det gør nej, det skal lige siges, at grunden til, at jeg blev skilt, det var, at jeg var med i Robinson-ekspeditionen i 2008 i TV3. Og der sad jeg ude på det kinesiske øhav, når det blev optaget nede i Malaysia. Så sad jeg der og siger, fordi jeg er jo den der fandens i voldske, og kan ikke holde min kæft, og bla bla bla. Og det bliver man stemt hjem af. Det gør man. Og det vidste jeg også godt. Og så sad jeg der og siger, okay, det er min tur. Og så kiggede jeg derudover og siger, og prøv at høre, jeg havde lavet alt det her. Jeg tjente rigtig mange penge. Jeg havde villa, Vorse, Volvo, kone og 2 børn. Prøv at høre, hele billedet var der. Hele billedet var der, og det var aldrig sidst på måneden for os. Aldrig. Og mange af vores venner sagde, fuck, hvis vi bare kunne få det ligesom Henrik, så ville det være kanon. Jeg havde 25 medarbejdere, og jeg havde været væk i 5 uger nu. Og jeg havde ikke nogen telefon. Vi havde en telefon, det var sådan, det var ikke lige så smart som det er i dag, men de var smarte. Bare ikke så smarte. Og jeg blev bange. Jeg blev kraftedeme bange for at komme hjem. Jeg blev bange for at komme hjem til den succes, som jeg havde derhjemme. Jeg rystede. Jeg var sindssygt bange. Der skete det, at der er sådan en, når man er dernede, der har de jo sådan nogle tropiske storme og sådan noget, og vi er ude på nogle øer. Man er ude på en rigtig ø. Det er ikke, og vi spiser ikke pizza i pausen og sådan noget. Det er ikke sådan. Ja, det gør man. Jeg prøver, det gør man. Det er rigtig virkelighed, og vi bliver rigtig sultne, og jeg tabte 6 kilo, hvilket ikke er særlig godt for mig. Men jeg kunne ikke komme hjem den dag, jeg blev stemt hjem. Og det er ligesom... Okay, ikke? Nu er jeg, de andre siger, nu er det slut, Henrik, ikke? De var 3 ø-råd om det, men så fik de mig, ikke? Og det er også fint.
Men jeg kunne ikke komme hjem, så jeg havde masser af tid til at sidde og tænke de næste 24 timer, inden jeg kunne komme hjem, og den her storm havde lagt sig. For man må ikke sejle og sådan noget, når det er. Men jeg blev skide bange for det her. Jeg blev så bange for at komme hjem. Og så blev jeg skilt. Det var ikke min beslutning, det var faktisk min kones beslutning, fordi jeg kom hjem og sagde, prøv at høre her, jeg vil ikke det liv. Jeg vil simpelthen ikke det liv. Det er alt for hektisk, det er alt for, det giver jo ikke mening. Det er bare mammut, det er bare penge, det er bare blomster, det er bare folks tilfredsstillelse. Det gav ikke mening for mig. Det gav ingen mening. Så jeg har haft det. Jeg har haft det her sus og dus. Der er også skrevet bøger inde på Grøntorvet om det, jeg har lavet og alle de her ting. Så det er også fint. Men jeg kommer hjem og siger det her, og min kone står, ej, hvor det går. Der har jeg været 20 år om at fortælle dig, at sådan skal du ikke være, Henrik. Du skal være mere nærværende, du skal være det ene og det andet og tredje og fjerde. Nej, jeg var ikke mand for min kone. Jeg var ikke den far, som jeg skulle være for mine børn. Det var jeg ikke. Jeg synes, jeg var god, men så, det kan jeg godt se i dag, det var jeg ikke. Og mine børn siger til mig i dag, hold nu kæft, far. Vi har aldrig haft så meget far, som jeg har i dag. Hvad har det med det at gøre? Det har noget at gøre med, hvem er jeg? Og hvorfor laver jeg det, jeg laver i dag? Og hvorfor tænker jeg så meget over det? Det er fordi, det betyder noget for mig. Det er fordi, at det er, at jeg lever for det her. Det er mit liv, og det jeg brænder for det. Jeg brænder også for det, når det gør ondt. Og jeg har fået tæv. Også af alle dem, der er derude med det ene og det andet. Men jeg lever stadig for det. Og jeg vender ikke om og siger, ej, nu er det også hårdt. Så lad jeg være. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har fået virkelig øvet tæv for det. Jeg møder Bettina. Vi bliver så skilt, min kone der og jeg, og det tager jo den tid til. En skilsmisse tager 2 år. Det gjorde det for mig, det gør det for mange andre mennesker også. Jeg møder Bettina, helt fantastisk. Hun kan noget med en hest. Jeg er skide bange for heste. Heste, det er, prøv at give mig nogle køer. Ikke? Prøv at de kan kun... Heste, de sparker, og de bider. Det gør de. Altså, det har jeg set på film, så det gør de. Så jeg var bange for det. Men hun redde det her western. Ja, det lyder meget fedt. Så skal jeg til at have mig en pistol og sådan noget, og vi skal ned i Fætter BR og have en cowboyhat. Så det bliver rigtig godt. Det glæder mig rigtig meget til. Ja, nej, det er en krøllebølle, siger hun så. Ja, hvad fanden er det? Det er der noget, det har på Bornholm og sådan noget, de der møller og alt det der, ikke? Jeg ser den måde, som hun træner hest på. Jeg bliver så overrasket. Det er så roligt. Det er kortere, de her. Jeg må ikke se American Quarter Horse. Nu gør det alligevel. Vækker den lige ind der. Jeg skal nok sove på sofaen. Det er en quarter. Det er verdens hurtigste hest på en kvart mil. Det er hurtigt. Og jeg har set det. Hold kæft, det går stærkt. Araberen løber langt og hurtigt. Men den her løber altså hurtigere i optrækket, hvis man kan sige det. Når den så har løbet en kvart mil, jamen så overhaler araberen, ikke? Men jeg var så overrasket over, at hvordan har du gjort de her heste? Hun havde 2 heste. Hvordan har du gjort de her heste så rolige? Altså, hvordan har du opdraget dem? Og heste, de trækker jo ikke, vel? De vejer 550 kilo, og hun går bare med dem sådan her. Hun vejer selv 50 eller sådan noget, ikke? 50. Jo, det passer. Og så går hun bare med dem sådan her. Okay, ja. Se, jeg møder jo hunden, der har en Jack Russell-tær, der står sådan her, på 7 kilo. Hvordan har hun gjort det? Hun havde jo også selv 2 Jack Russell-tær. Ja. Og de var... Den ene har vi stadigvæk i dag. Den anden fik desværre så frygtelig meget allergi, at det bedre, han ikke var her mere. Desværre helt hvid og alle de her ting, det kender vi jo. Altså, jeg er ikke dyrlæge og alle de her ting, men skidt, han havde det rigtig skidt, så han er her ikke mere. Men det er Honey, og der er nok nogle af jer, der har set Honey eller hørt om hende. Hun er der stadigvæk. Og prøv at høre, hun har også bidt mennesker, og når der kommer, der kommer nogen, som hunde nu gør. Når ikke vi lærer dem noget andet, så gør hun jo sådan, for det er naturligt. Det undrer mig, at hun kunne det. Og så siger jeg til hende, prøv at skat. Vi har været sammen i 3 måneder. Jeg skal have en hest. Hvad? Fanden skal du bruge en hest til? Skal du ikke bruge en hest? Nej, du er bange for heste. Ja, men det der, som du kan med en hest, det vil jeg gerne se. Det vil jeg gerne smage. Det vil jeg gerne prøve. Vi gik ud og købte en hest. Det tager noget tid at finde sådan en, men det gjorde vi. Vi købte den, og det blev så min hest. Hende skulle jeg så træne fra valp. Det hedder det ikke. Det hedder føl. Men hende skulle jeg træne fra jorden, ligesom at finde ud af, og jeg ville jo gerne, prøv at høre, hold nu kæft, 1 år var hun så høj. Jeg tænkte, ej, jeg kan både sove med hende ude i stallen og ude i boksen, og hold, det her, det skal blive hyggeligt. Så siger hun, det der, det kan du godt droppe. Ja, men vi skal jo have et forhold.
Altså, det, prøv at, når man får nye valg hjem at gøre, og hvis du skal have et forhold til den hest, og du skal have det, som vi skal vise, prøv at høre, så har du et helt bestemt forhold til den. Og det er ikke sådan der. Nej, men så lader jeg være med det. Hvad skal jeg så gøre? Du skal gå ud til hende, ikke fordi vi skal bruge ordet respekt, men hesten skal vælge dig, og ikke omvendt. Du har købt den, du har valgt den. Nu handler det altså også om, at hesten den skal vælge dig. Og hvordan gør man det? Det kommer jeg også ind på her senere om, hvordan at man, fordi det er en længere... Jeg træner den her hest fra jorden i et par år. Ja, 2 år går der faktisk, der går, og det bliver rigtig spændende. Hun bruger en kæde. Oh, vi bruger også en kæde jo. Og det bruger en kæde. Den sidder herfra, og så går den, nu må du korrigere mig, så går den op over og ned. Nej, det gør den ikke, det kan jeg bare se. Den går herfra, så går den herned, og så sidder den her. Og den ryster de. Så det bruger vi også, ja. Vi bruger også en kæde. Vi gør det bare lidt anderledes. Vi hiver bare ind, og så sidder hunden der. Men det, hun viste mig, det var det sammenspil, du kunne få på den måde ved at gøre de her ting. Når en hest skal stå square, så er det fordi, så skal den stå sådan lige, i stedet for at stå sådan her. Hvis nu kommer gående, så stopper den sådan. Det skal den ikke. Så skal den stoppe sådan her, men på alle 4. Ikke? Og det brugte hun kæden til. Så hun havde lært hesten, at når hun stod og gjorde sådan her, det er sådan lidt, teknikken er sådan forskellig, ikke? Så står hesten og gør sådan her. Og når den så står rigtigt, så stopper den. Det er ikke sådan, vi har overført det til hundene. Men noget af teknikken er det samme. Er i lyden i, hey, prøv at høre her, skat. Du skal gøre sådan her. Stå lige her. Jeg bruger det egentlig som en prik. Jeg prikker hunden på skulderen og siger, hey, skat, kig lige. Ikke? Du ikke sidde og falde søvn. Kig lige på mig. Død. Sådan. Så det er det, vi bruger den til i dag. Men det er jo ikke kæden, vi skal snakke om. Fordi vi kan godt tænke uden også. Det kommer an på, hvad for en hund vi har. Og hvor vi er henne. Men det var rigtig, rigtig, rigtig smart. Så jeg har øvet mig på den her hest i 1,5-2 år. Og ført det over på hundene. Se, hey, hvad kan man gøre med det? Hvordan kan man gøre med det? Hvordan kan man gøre med det? Hele tiden. Og så til sidst, så lavede vi det her lydhund på 48 timer. Det findes ikke. Det er jo noget mærkeligt noget, ikke? Men det der med blomster på tankstationer, det fandtes heller ikke. Det kunne man heller ikke. Det kan man så godt i dag. Og det her, det kan man også om 10 år. Der er det helt naturligt, at vi gør de her ting. I USA gør vi det også. Og de er foran derovre. Og det vil de jo altid være. Og jeg tror også, at det her det bliver helt naturligt at aflevere sin hund. Også i en længere periode. Altså en kortere periode. Man gør det med hest. Vi afleverer vores hest til Italien i 3 måneder. Når den, hey, den skal lige rides til, den skal lige gøres, og den skal lige lære, og hvad hedder det? Chancere og alt muligt. Jeg kan ikke ride. Jo, det kan jeg godt. Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg har ikke en skid forstand på det. Men jeg kan godt lide at sidde derop, og Bettina har lært mig 1000 millioner ting, og jeg har lært 0. Jeg kan sidde der, men jeg kan være sammen med hesten. Jeg har et helt andet forhold til hesten. Jeg kan kalde på den. Jeg kan kalde på den ude på folden, så kommer den. Så kommer den hen. Den sitter og dækker ikke og sådan noget, men den kommer hen. Det gør den ikke. Det, ja. Men jeg har set, at man kan. Jeg har haft det med at se, at man kan få en hest til at sætte. Man. Så sætter den så på ind i en bil, altså sådan en bil, man har lavet til den. Den gør det. Men det er ikke der, min passion er. Men jeg synes, det er meget sjovt at arbejde med dyret. Ligesom. Og jeg har et andet forhold til Blaze, som er min hest, end Bettina har. Hun rider på den. Jeg rider ikke så meget på den mere. Men jeg har ridet på den. Men jeg synes ikke, det er bare skoven, ikke? Kom. Så behøver vi ikke gå selv. Det er hyggeligt. Men tilbage til det her teknik omkring det her. Jeg prøvede egentlig at kopiere det over på hundene og sige, og du kan ikke bare tage alt og så kopiere det over og sige, den ene er altså et flugtdyr, den ene spiser den anden, ikke? Der er nogle ting inde i hovedet, der helt per automatik, så siger hesten, hey, det er farligt, jeg er skrevet. Det gør hunden ikke. Ikke alle. Men det gør alle heste, indtil de har lært, at det behøver de ikke. Men det ligger så dybt i dem, at det gør de. Eller de vil trække det kort. Det, der sker, det er, at jeg prøver at kopiere det her over lige så stille og roligt. Og se på andre folks hunde. Fordi et er at have sin egen. Et andet er at gøre det med en hund, du ikke kender. Det er klart, der ikke har et forhold til dig. Og der blev jeg meget forundret over, hvor stærkt det gik omkring de her ting. Vi kommer ind på i anden halvleg virkelig om, hvad er det, der får hunden til at holde op med at trække? Hvad er det, der får hunden til at vælge os? Og ikke os, der vælger hunden. Altså, hvad er det, der gør, at den gider være sammen med os?
er vi interessante nok og alle de her ting. Og det er det, jeg oplevede med hesten. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det med en hund, før jeg fik hesten. Men jeg prøvede det efter. Og det er vildt. Det er så vildt. Og jeg kan blive forelsket. Jeg har været det i 3 kvinder. Fuldstændig vanvittigt. Men det har jeg altså. Jeg tør at optage det nu. Du har ikke sat den på. Det har jeg. Men til gengæld har jeg været forelsket i flere hunde. Og kan man have det? Ja, det forhold kan man godt have til en hund. Og er jeg forelsket i alle mine 7 hunde? Nej, det er jeg ikke. Men jeg er det i nogle af dem, hvor vi har et helt specielt, hey, det der, det er helt fantastisk. Og Ishi, min hanhund, ham skal jeg have udstoppet, når han bliver, ikke skal være mere. Prøv, det skal jeg. Og så kan man sige, er det etisk rigtigt eller forkert? Det ved jeg ikke, men jeg elsker ham så meget, at jeg vil have ham med i graven, når jeg ikke er mere. Og det skal være min hund. Sådan er det. Så meget elsker jeg ham. Det gør jeg også med Bijou, som er den samme race. Og jeg kan næsten stå og blive... Jeg bliver helt følelsesladet nu, når jeg tænker på dem, fordi at de er fantastiske for mig. Og det er jo fantastisk at arbejde med. Jeg har også haft det til nogle kunders hunde. Fuldstændig åndssvagt. Fuldstændig åndssvagt. Men der er bare nogle gange noget, der hedder kemi. Og når vi begynder at arbejde med os selv, og alting ikke handler om, at vi har pisse travlt, og alting handler om mammut, og alting handler om, at vi skal på arbejde, vi skal tjene penge, vi har en husleje, vi har nogle børn, der skal alt efter, hvor vi er i vores liv i det her stadie. Hvis vi begynder at tænke, hvem er du, og hvad er jeg, og du har altså kun det samme liv, og den time, du har brugt, og de 3 timer, jeg snupper for jer, som I øvrigt er betalt for, dem får I aldrig tilbage. Det passer jo ikke, fordi vi sætter det jo ind på hjemmesiden. Men I får aldrig de 3 timer tilbage, og prøv at høre, vi skal bruge vores liv rigtigt. Så hvem er? Der er ikke en eneste titel på. Jeg er ikke. Jo, du kan kalde det hundevisker, du kan kalde det dog whisperer. Prøv at høre, jeg er bare Henrik. Men det er altså mig. Nu bliver jeg tør i munden. Skal jeg nu drikke? Sæt lidt ud. Good dog.